Og så har vi fået besøg i studiet. Igen. Velkommen til Nina Knudsen. Velkommen til. Ja. Og Stefan Speud, velkommen til dig. Tak. Nu skal det handle om, øh, om skoler. Fordi i den her uge, der kom regeringen med sit udspil til en folkeskolereform. Vores børn, de skal lære mere, og derfor så skal vi lave skolerne lidt om. For eksempel så skal børnene gå mere i skole. De helt små, dem fra 0. til 3. klasse, de skal være i skole 30 timer om ugen. Dem fra 4. til 6. klasse, de skal være i skole 35 timer om ugen. Og de ældste, de skal være der en helt arbejdsuge 37 timer om ugen. Regeringen vil styrke undervisningen i dansk og i matematik og i engelsk. Og der skal flere penge til folkeskolen, 4 milliarder, øh, frem mod 2020. Og i øvrigt så bruger vi 39 milliarder kroner om året på folkeskolen. Jeg kan lige sige, jeg får sådan lidt stress på, på elevernes vejen. Jeg er sådan set glad for, at jeg ikke skal gå meget mere i skole. Jeg synes, at jeg gik rigeligt i skole. Og alt det her, det er jo så blevet diskuteret i, i ugen, der er gået. Og nu har vi fået jer to i studiet. Øhm, I ved, hvordan man lærer børn at læse og skrive og snakke engelsk på en helt anden måde, end den måde, man gør det på i folkeskolen. Stefan Spegerud, du er 36 år, og du lærer på det, der hedder Den Demokratiske Skole i Roskilde. Og det er en skole, hvor helt almindelige børn går i stedet for i en, i en normal skole. Kan du prøve at introducere den demokratiske skole for os? Hvad er det for et sted? Jamen, skolen er bygget op over de menneskesyn, at børn de er født nysgerrige og selvorganiserende og med individuelle talentprofiler. Og det er noget, som er kommet frem mere og mere de sidste års 10 års forskning. Og når man grundlagde folkeskolen, så laver man det på et helt andet menneskesyn. Menneskets syn var dengang, at børn de var født dumme og dårne og ens. Men det er ikke det, moderne forskning peger på nu. Så at den demokratiske skole er en skole, der støtter op om, at børn de selv kan organisere deres egen tid, at de er nysgerrige at de har individuelle personligheder og talenter, som det er vigtigt, at de får tid til at finde ud af og udvikle. Og så ved jeg, at nede hos jer. Der stemmer I alle sammen en gang om ugen om, hvad der skal ske på skolen. Det er sådan noget med endda at ansætte lærere, og øh, hvordan sådan undervisningen, hvis man overhovedet kan kalde det det, skal tilrettelægges. Og børnene har også en stemme, og børnene er i flertal. Det skal vi snakke om lidt senere. Først vil jeg lige spørge dig, Nina Knudsen. Ja. Du øh, øh, gik jo ud af skolen ja, sidste år. Det gør Og går på gymnasiet nu. Ja, jeg går på Roskilde Gymnasium nu. Og det, øh, det besluttede jeg selv, fordi at, øh, vi har ikke afgangseksamen på vores skole, så... Jeg blev nødt til selv at tage det valg og sige, at jeg vil gerne i gymnasiet næste år. Så jeg blev nødt til at forberede mig, og så blev jeg nødt til at gå ind på en anden folkeskole og tage afgangseksamen sammen med en anden klasse. Så jeg kontaktede den skole og fik en aftale med dem om, at jeg kunne tage det sammen med dem. Og så i februar måned så begyndte jeg at forberede mig på, på det jeg Fik Jeg fik nogle test fra december osv., så jeg kunne forberede mig på det hele. To eksamen i maj og juni, og så kom jeg ind på gymnasiet. Og du kan både læse og skrive og, ja. og, og regne og snakke og, engelsk og så. Ja, noget. og engelsk. Okay. <laughs> er... Hvordan lært, hvordan kan du prøve at give et eksempel på den måde læring foregår ja. nede på den demokratiske skole? Ja, jeg kan give et eksempel på en pige som jeg kender som der går derude nu også. Øhm, hun har altid gået på den demokratiske skole og hun har aldrig haft dansk undervisning eller sådan noget, og hun har fuldstændig selv lært at læse. Jeg opdagede det over sådan jeg tror det var to måneder eller sådan, noget, hvor det var at hun sad inde på DRDK, inde på et chatprogram, der hedder Hundepakken. Der sad hun og chattede med forskellige, hvor det er, og hun så flere gange spurgte, hvordan staver til det her, og hvad står der der, og hvad betyder det, og hvordan kan jeg skrive til det her, og skrive det her. Og inden der var gået sådan to måneder, så lige pludselig, så spurgte hun ikke om hjælp mere, så sad hun selv og skrev på tastaturet, og det gik langsomt, og det går hurtigere og hurtigere nu med, hvordan hun skriver, og... men hun har fuldstændig selv lært det. Så hun har selv lært at læse og skrive? Ja, Altså, jeg, jeg, jeg tænker jo, det lyder jo fint, Stefan, men det lyder godt nok også våget, bare at sætte sig tilbage og så håbe på, at, at børnene på et tidspunkt får lyst til at, at lære og læse og skrive og, og tilegne sig de her færdigheder. Du stoler bare 100% på, at, at det vil fungere for de her børn? Jamen, jeg er ikke bare stoler på, jeg ser det i min egen hverdag, at det, det sker, men, jeg, men der er jo også en lang historik med de her demokratiske skoler. Sommerhild startede helt tilbage i 1921, det er så altså mange år siden efterhånden. Og Sudbury, som vi er, er meget inspireret af, startede i 68, det er også mange år siden. Så det er ikke længere fantasifuld spekulation, det her. Men hvad gør I, altså, hvordan underviser, altså, hvis du overhovedet vil kalde det undervisning, hvad, hvad gør du for at få børnene til at lære at læse, for eksempel? Øh, jamen, det vi arbejder med, det er læringsmiljø i stedet for. Vi arbejder ikke med undervisning, vi arbejder med at skabe et miljø, som er meget stimulerende, hvor folk de har lyst til at være engageret, øh, og forstå sin omverden, og forstå de mennesker, der er omkring dem og sig selv. Kan du komme med et eksempel? Jamen, for eksempel nu nævnte du det her møde her, vi har. Det har vi jo hver uge, og det er jo et meget stramt møde. Det er et beslutningsorgan på skolen, og der er dagsordene, der er referater, og det bliver alt sammen bogført. påført. Øh, du skal være skriftlig for at kunne fremlægge noget... Øh, på den møde. Så det er et eksempel. Hvad, hvad sker der? Altså, hvis vi lige prøver at tage det her møde, så en gang om ugen har I et, et møde, hvor jeres elever og jeres lærere sætter jeg ned, sætter sig ned, og så stemmer om, om hvad, hvad man skal lave med på jeres skole. Nej, vi stemmer om alt, der har med skolen at gøre. Hvad kan det være, for eksempel? Det kan være, for eksempel, en, en ny regel. Nogen, der foreslår øh, no, nogle nye regler omkring, hvem der må bruge køkkenet, og hvordan og hvad kræver det, og så videre. Det kan være en rettelse af en gammel regel, det kan være en sletning af en regel, det kan være for eksempel, at man gerne vil bruge penge på en udflugt. Det kan være, at man vil oprette en forening på skolen, der har et ansvarsområde, som skal tage sig af andet. Så altså meget sådan omfattende, hvad kan man sige, nært for til børnene? Mm. Øhm, Nej, til alle. Til alle, ja. men der er flest børn. Så til alle, ja. Jeg skal, jeg skal høre... Der, altså, hvis man siger, at det, det ligesom handler om, at øh, vi laver et læringsmiljø, hvor når man, øh, altså, at, at, man stiller viden til rådighed. Kan du huske, at du begyndte at lære at læse, for eksempel? Hvordan foregik det? Hvad, hvad var det for en proces for dig? Øh, det er jo begyndt at være nogle år siden, og sådan noget. jeg tror, jeg begyndte, før jeg overhovedet startede i skolen. Jeg har jo også gået i folkeskolen. Men, øh, men, det, det var meget min egen interesse. Jeg kunne rigtig godt lide at læse, og jeg havde forskellige bøger derhjemme osv. Øhm, men jeg kan eventuelt fortælle om, da jeg lært engelsk, fordi det kan jeg huske meget tydeligt. Øhm, det har jeg nemlig lært fuldstændig selv, ved, at jeg er sad på nettet og som så mange andre unge mennesker og børn gør nu ikke. Altså, engelsk er jo over det hele snart. Ikke? Og øh, jeg har bare læst mig frem sit film øh, med engelsk undertekster og så videre. Og der er da sådan, ja der er det kommet sådan helt automatisk. Og det er sådan, nu foretrækker jeg næsten engelsk frem for dansk. Altså, jeg har godt tænkt mig at prøve, altså jeg skal lige have billedet af, hvad der foregår nede på jeres skole, ja. den demokratiske skole. Altså, når man møder en klokken 8, eller gør man overhovedet det? kommer Ja, altså I skal tænke på, at øh, den demokratiske skole, det er nærmest et samfund på, et, på en måde. Ikke? Fordi det møde, vi har, det er ligesom vores skolemøde. Det, vi beslutter ikke, hvad, øh, hvad der skal laves på skolen. Det er besluttet med, hvordan vi får gjort rent på skolen. Øhm, hvad, hvad for nogle regler, der skal være på skolen. Hvem skal arbejde på skolen. Øhm, og alle sådan nogle praktiske ting. Øhm, og øh, altså, så er der for eksempel blevet besluttet på skolemødet, at, fordi at, øh, staten siger jo, at du skal være i skole 25 timer om ugen nu, som det kan jo så altså være, at det bliver ændret nu, men øh, det vil jo så sige, at så skal vi så sørge for, at øh, børnene de er der i så lang tid. Så der er blevet besluttet på skolemødet, at på vores på den demokratiske skole, der skal du være der, øh, enten skal du møde fra 8 eller 10 deromkring, og så skal du så være der i 5 timer hver dag. Okay. okay. Så man møder, når, når, når man er stået op? Ja. Ah, ah, det, der er en ret klar struktur. Øhm, du skal senest være på skolen kl. 10, og du skal være på skolen hver dag, 5 timer minimum. Ja. Okay. Og, og kommer man så ind i et klasselokale, og så står der en lærer klar, eller nej, hvordan ser nej. det så ud, nej. Du kommer ind i en, du skal forestille dig en stor grund med en stor bygning. Øh, og der kommer du ind i nogle lokaler, der ligner typisk øh, nogle hverdagslokaler. Altså nogle, et køkken, som kunne ligne det derhjemme, bare større, og, et, og en stue, eller flere stuer og flere rum. Og, øh, og det, der sker der, er, at man kommer i skolen, og så kommer man i gang med de ting, øh, man gerne vil lave. Altså, så læse Anders og se engelske film, og så være lidt på nettet. Ja, yeah. yeah. eller spille fodbold, eller snakke med sine venner, eller stege noget steg ude i køkkenet, <laughs> eller spille noget puslespil eller ja, arrangere en udflugt. Men det, der bliver allermest godt, det er, at vi snakker. Der bliver snakket rigtig meget og diskuteret. Øhm, specielt de, nogle af de ældre børn, som er ude på skolen, det, er, det, kan jeg selv huske fra de, sådan de årene før, der, der gik der, at der blev, når der var et eller andet i uh, samfundet, hvis der skete en eller anden stor ændring, eller der var en krig eller et eller andet, eller at der kom en meget stor diskussion nogle gange om, at vi havde forskellige meninger. Jeg kan også huske, at vi har forskellige diskussioner om uh, sådan religion og ske ting, at de har været lang, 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 lang tid, de der diskussioner. Øhm. Men jeg, jeg, simpelthen, jeg synes, det er så fascinerende, det her, fordi du, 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 jo, jeg kunne virkelig godt lide, ja, yes, lide, du dygtig, lide dig. Du kan jo formulere dig alt muligt. Ja. <laughs> <laughs> øhm, og, og, men altså, hvornår er det, man lærer, når man skal stege kylottesteg, hvis det er det, man har lyst til? Jeg vil altid have lyst til at lave kylottesteg øh uh, ja, jeg skal lige have et spørgsmål igen til Jamen hvornår det, så... er det altså hvor, hvornår er det mellem alt det her med at vi snakker meget og kan læse at der andet sandblad og sådan noget? Hvor i det er det så, man tilegner sig den viden, som gør, at du, at du går op og tager en, en folkeskolens afgangseksamen, så du kan komme videre i gymnasiet, fordi det er, du, det, er det, du vil? Ja. Hvor i alt, hvor i det der dejlige noget, som men det, jeg synes lyder det, men som. Det gør, man, det gør man hele tiden. Det er fordi, vi har fået en, en idé omkring, at læring og livet er to forskellige størrelser. At diskutere noget og modtage undervisning og lære, det er ligesom to forskellige størrelser. Og det er det ikke. Du lærer hele tiden. Vi sidder nu her og lærer og formulere os og tænke hurtigere og svare på hinandens spørgsmål osv. Og, og forstå nye ting, skulle jeg også lige... Ja, og nu er jeg i et studie, jeg har aldrig været i et radiostudie før, så det skal jeg forholde mig til at høre mig selv i nogle høretelefoner osv. Så, videre. så man lærer hele tiden. Så hvis man holder op med at på de her skillevæg ind imellem, men nu lærer vi, og nu hygger vi os. Okay, jeg vil godt lige prøve lige at komme med et kritisk spørgsmål. Ikke? Ja. Hvor ved I fra, at det virker? Jamen det ved vi, som jeg sagde før, fordi Sommerhild har eksisteret siden 21. Det er og er? er en kostskole i England, øh, som faktisk kører stort set på samme princip som vores skole. Det eneste forskel er bare, at de tilbyder øh, læringsrum. Det vil sige, at der er en, et, et rum, hvor der er ligesom matematiklærer til rådighed, men man behøver ikke gå derind. Man kan være på skolen lige så mange år, man vil, uden at nogensinde træne i det her matematiklokale. Så grundprincipperne er de ligesom. samme, og den har eksisteret siden 21. Og der kan man jo se, hvad der sker med de unge mennesker, når de går ud, og hvilken liv de vælger at pursuit. Okay. Så er der også det med, med lærerne, for det er jo ikke uddannede folkeskolelærer, der, mm. der, der er dernede og underviser. Ja. Øh, altså, Stefan, kan du prøve at fortælle, hvad, hvad din baggrund er? Jamen, øh, min baggrund er, at jeg har været soldat i Fremandskorpset øh, i nogle år. Øh, og, og hvad med de andre lærere? Jamen, der er to øh, uddannede lærere, og så er der en økonomistuderende, han er i gang med at tage en, en kandidatgrad i økonomi på Københavns Universitet. Og så er der en, en her fra Frankrig, som har studeret matematik øh, og engelsk på universitetsniveau. Så det, og det er nogle. Det er nogle voksne mennesker med meget forskellige. Øh, uddannelsesbaggrund, men også meget forskellige livserfaringer og interesser. Nina, her, her til sidst, du, du nævner, at du også har gået i folkeskole, er gået fra, at du også kender øh, kender ja. unge på din egen alder, som også har gået i folkeskolen. Hvis du sådan skal sammenligne med altså, deres tilgang til til undervisning og læring og hvad de nu øh, altså deres, øh, ja, oplevelser med, med skole. Ja. Hvad, hvad, sådan, hvad er de største forskelle eller hvad, hvad sætter du mest pris på ved det du har fået? Jamen det der er jo, at i folkeskolen der får du ikke rigtig, der, de, der, er, der er ikke tillid til at du kan tingene selv, at du kan selv køre dit eget liv og de giver dig ikke rigtig ansvar for ens eget liv. Øhm, og det, det kører i, i schemaer og så videre. Det der bliver sagt det er jo, at du skal forberedes til det virkelige liv, men altså, der er et spørgsmål også om det virkelige liv. Det er at sidde i klasselokaler hver dag med ting, som du egentlig ikke, måske nogen af dem interesserer du dig ikke for, og du er træt, og du, egentlig vil du gerne ud og hygge dig med dine venner og snakke og lave andre ting. Um, altså, du bliver tvunget fra en ung alder til at lave ting, som du måske ikke gider, og det, det er så sagt, det skal du så forberede dig og blive klog til dit fremtidige liv. Men det der er, det er i folkeskolen, synes jeg, jeg mistede sådan lidt sådan ideen om, hvad, hvad laver jeg her? Og nu i gymnasiet har jeg også snakket mange, mange af mine venner og de, de er ikke så meget mere. Når man går i skole er vi der ikke så meget mere for at lære. Vi har glemt lidt meningen i hvorfor vi er her. Vi gør det sådan set bare fordi det skal vi og det siger øh, ja det siger mm. det. det kan, du, kan du finde ud af at være i gymnasiet så? Altså jeg kan godt, men jeg har også øh, prøvet det før i skolen ikke, og, og så videre. Det der er det faktisk er at altså jeg tager sådan set meget seriøst, sådan det jeg laver, ikke? Altså, det, det er netop det, der er ved det, det er, jeg ved, ja, det er lidt svært at forklare, men det jeg ja, jeg kan godt finde ud af det. Jeg faktisk så er lidt skuffet, på en måde, over det gymnasiesystemet, fordi jeg havde, tror jeg, havde regnet med, og, at det var lidt mere, sådan, der var mere kvalitet i timerne, at der var, at det foregik på en bedre måde, så der er jeg faktisk lidt skuffet. Fordi jeg er vant til ude på skolen, at når vi laver og snakker om noget, så kører det bare af. Og jeg har på et tidspunkt, da jeg skulle forberede mig til eksamen, der snakkede jeg, der skulle jeg lære noget om samfundsfag og så videre, sådan de der fag, jeg skulle vide. Og det havde jeg en time om, hvor jeg snakkede med en lærer, som jeg kendte udenfra, og så kunne jeg de ting, ikke? Mm fascinerende. Jeg synes, altså, ja, der, der, det klinger i baghovedet på mig, et åbent liv i tro og tillid, og øh, det kan jeg altid godt lide. Nina Knudsen, tak, fordi øh, du kom altså gymnasieelev, mm -hmm. men øh, med afgangseksamen sådan lidt skråt ind fra siden fra Den Demokratiske Skole i øh, Roskilde, og også til Stefan Spigerud, som altså underviser på den her skole. Radio 24 -7.